fanden ser min veninde i går? Ved du, hun sagde? Hun blev helt vildt glad. Så hun, Digte. Ej, du har nogle gode nødder. Jeg blev totalt glad i går. Så siger hun, tak. Jeg synes også, de er mega gode. Så bliver jeg sådan en. Så kigger hun her. Må jeg godt smage? Smag på mine nødder. Jeg tror så ikke lige, du må, sagde jeg. Så kigger hun mærkeligt på mig. Hvorfor fanden må jeg ikke det, siger hun så. Siger hun, det er sgu da ulækkert. Nå. Så siger hun, ej kom nu. Så begynder jeg bare at løbe. Jeg løber bare. Så begynder hun at grine. Så siger hun sådan der. Digte, jeg tror du har misforstået mig, siger hun så. Jeg tænker, nå. Du siger, jeg har nogle gode nødder, og du vil gerne smage dem. Hvordan kan det misforstås? Så ved jeg, Digte. Du gør det kraftedeme alligevel. Jeg blev totalt bange. Så kom hun bare ud i køkkenet. Så skræller hun med et eller andet. Tænker, hvad fanden er hun gang i? Skal hun nu til at finde en saks for at klippe min trøje op eller sådan noget? Nej. Står hun kraftedeme bare og gnasker i min jordnødder. Jeg troede kraftedeme, det var mine. Men det er det jo. Der var mine nødder. Om hvor dum kan man være, Digte? Jeg tror, at ens veninde vil smage på min nødder. Kæft, jeg er dum, mand. Jeg tror, det er ikke nemt at være mig nogle gange. Jeg bliver så forvirret, når folk siger sådan ting. Og så fik jeg da min motion. Kom nu ud og løbe. Jeg blev totalt bange, mand. Åndssvag, Digte. Pikhoved. Nå, helvede.